Svend, tusind tak for at du kom med mig på min kanal YouTube om de danske sprog i Fredensborg. Selv tak. Ja, det vigtigste mål for danske mindretal og organisationer i Sydslesvig er at fremme det danske sprog og kultur. Ja. Så er al kommunikation på dansk? Inden for organisationen? Ja, SSV. Det kommer an på, må man sige. Ja. Som regel taler vi dansk indbyrdes, men i og med, at vi jo er politisk aktive inden for tysk sammenhæng, altså vi sidder i tyske kommuneråd, vi sidder i landdagen og i forbundsdagen, og der er amtssproget selvfølgelig tysk, og der taler man tysk. Okay, mange tysk. Okay. Men ude i vores distrikter, vi har cirka 60-70 SSV-distrikter ude i hele Sydslesvig. Kan man sige, på bestyrelsesplan eller på partiplan, der plejer vi at tale dansk sammen. Ja. Jeg taler medarbejderne i SSV danske. Men de ansatte, de taler... Ja, ansatte. Alle. Okay, alle dansk. Ja, okay. Er alle begivenheder i SSV på dansk også? Eller i hovedsagen på tysk? Nej, størstedelen er på dansk, som regel. Og det afhænger også lidt af konteksten. Når vi har arrangementer, hvor det også handler om konkret politik i dagligdagen her, når vi har nogle resolutioner eller nogle andragner eller nogle ting, som vi gerne også vil have ud til den tyske presse, som er jo selvfølgelig, en del af presselandskabet her. Så sker det også selvfølgelig, at vi kommer med nogle udtalelser på tysk, også for at flertalsbefolkningen kan forstå, hvad det er, vi vil. Kan du fortælle mig, hvordan SSV kan beskytte og fremme det danske sprog i Sydslesvig som i politisk parti? Det gør vi jo først og fremmest ved, at vi sikrer midler, især selvfølgelig pengemidler, finansielle midler, økonomi til vores egne institutioner. Vi har vores egne børnehaver, vi har vores egne skoler, vi har vores fritidshjem, ungdomsforeninger, kirke, sundhedstjeneste, bibliotek. Ja. Og vi prøver at sikre disse institutioners eksistens ved også at få tyske tilskud selvfølgelig til vores kulturliv. Altså på den måde fremmer vi at sikre vores institutioner, og inden for vores institutioner er selvfølgelig dansk sprog og kultur fremherskende sprog. Okay. De sender, at de fleste mennesker, som stemmer for SSV, tilhører de danske mindretal i Sydslesvig. Ja, det er i hvert fald vores kernevælgere, kan man sige. Selvfølgelig, det er vores egne folk. Men mindretalspolitik betyder jo ikke, at man ikke også holder øje med samfundet som helhed. Yeah. Det har så ført til, at ikke givetvis også får stemmer fra flertalsbefolkningen, fordi de ser en fordel også i vores politiske holdninger for dem selv. Mange af dem er tyske talende i stedet for danske talende. Det kan ikke udelukkes, fordi vi har jo fået forholdsvis mange stemmer til de sidste valg. Selvom vi er dansktalende, er mange af os jo også tyske statsborgere. En overvejende del, vil jeg tro. Ja, det kan vi absolut ikke udelukke, at der også er tysktalende folk eller indbyggere, der gerne sætter deres kryds ved SSV, fordi de ser en mening i den politik, som SSV står for. Så hvad er udfordringerne og mulighederne for SSV i Sydslesvig? Altså mulighederne starter vi med dem. Det er selvfølgelig, at vi kan få vores egne positioner sat på dagsordenen i kommunalstyrelserne, i amtsstyrelserne, i landdagen og selv også i forbundsdagen i Berlin. Det er de muligheder, vi har, fordi vi simpelthen som mindretalsparti er en del af det tyske landskab. Udfordringerne ligger, vi jo er et mindretalsparti, et regionalt parti, det vil sige, at vi kan kun stille op her i Sydslesvig, ingen andre steder i Tyskland. Og så at udfolde en større virkning måske ud over vores egentlige virkeområde. Det kan godt være udfordrende en gang imellem. Og selvfølgelig, at vi som mindretalsparti, vi kan se en stor udfordring i højreekstremismen, der er ved at vinde frem i Tyskland. Fordi der tales åbent om remigration i de partier, og der vil vi jo givetvis også vil være berørt af sådan noget. Det kan godt være en udfordring, men nu må man sige,
i de større byer, som her i Flensborg, og lige ved siden af i Harslev, i Slesvig, der står vi jo stærkt, men jo længere vi kommer syd for grænsen, jo vanskeligere kan det godt blive. Vanskeligt. Svend, voksede du op med dansk derhjemme? Ja, min mormor stammer fra Danmark, kommer fra Tønderegnen. Ja. Min far er godt nok tysker. Han er flygtet faktisk fra Polen under 2. verdenskrig, født i Breslau, men så havnede her i Flensborg. Så det vil sige, altså det var et blandet ægteskab med en tysk far og en dansk mor. Talte du dansk derhjemme med din mor? Nej, min mor døde for 15 år siden. Dengang, mener du? Dengang. Ja, der var det mere dansk mellem os to, og selvfølgelig tysk med faren. Ja. Og nu er jeg selv gift med en tysk kvinde, og vi har en dreng sammen, som går i dansk skole, og ham taler jeg så udelukkende dansk med. Min kone hun forstår, hvad vi taler om. Hun taler også dansk, men indbyrdes taler min kone og min søn så tysk. Bekymrer du dig om de danske sprogs fremtiden i Sydslesvig? Ikke så meget, nej. Ikke så meget. Okay. Som sagt, det kommer også lidt an på, hvor man er henne i Sydslesvig. Fordi her i byen er der en stor danskhed. Selvfølgelig i Flensborg. Danskhed er stærk, men som du sagde, måske er sygeprog, det er vanskeligt. Der, hvor vi står stærkt, og der, hvor vi har vores institutioner, hvor vi har en god trivsel af vores foreningsliv, af vores skoler og vores børnehaver, der har man selvfølgelig mulighed for at tale dansk. Men selvfølgelig lever vi i et tysk samfund, i et tysk flertalssamfund. Det vil sige, når du kommer ud på gaden, selvfølgelig som regel også nødt til at begå dig i det tyske sprog. Fuldstændig rigtigt, det er nemmere at tale dansk i sin hverdag her i Flensborg, end det for eksempel er nede ved Ejderen, på Ejdersted eller helt ude vestpå. Du ikke bekymrer dig? Ikke personligt, for mit vedkommende, nej. Men i forhold til for eksempel, da du var barn, i forhold til dengang, måske de danske sprog i Sydslesvig er blevet mindre og mindre synlige. Hvad skal man sige? Det er jo mit hjemland her omkring Flensborg. Altså, der vil jeg ikke fornemme, at det er blevet mindre. Og hvordan det så er længere væk herfra, det tør jeg simpelthen ikke sige. Måske det er blevet minimalt mindre hist og pist. Svend, tusind tak for din dag. Selv tak. Ja.